Liselotte Borg, og jeg er kunstnerisk leder på Copenhagen Contemporary i 2010. Og ideen i år, det er ligesom at vise københavnerne, at der er et kæmpe stort felt af samtidskunststeder i København, som de har frit adgang til at bruge på alle mulige måder. Så vi har simpelthen opfordret alle institutionerne til at gå med i en serie, der hedder Fortum Curating, alle de store kunsthaller og de største af samtidskunstmuseerne. Altså folk skal komme og se det, fordi kunstverdenen er fyldt med alle mulige gode, gratis, super interessante underholdende tilbud. Og de ved ikke, at de har fri adgang til det. De kender simpelthen ikke miljøet. Hej, jeg hedder Torben Sendt, og vi er nu i min lejlighed, hvor jeg har lavet et lille udstillingsrum, der hedder Fifth Floor, hvor jeg viser Astrid Møntekærs Dream Cube Vision nummer 1 i anledning af Copenhagen Contemporary.